Så lille hund. Er du også sulten? Ja, du får et lille kødben. Her. Så skal du være stille. Ja, fordi at Kirsten og Anna sover endnu, ikke? Hey, Geo, er du også sulten? You talk too much. For jeg er smadret sulten. Jeg har lyst til, at vi laver morgenmad. Ja. Overraskelsesmorgenmad til Anna og Kirsten. Ja. Så skal de have noget at drikke. Her. Der er noget. Hej Lotte. Hej Anna. Jeg er vågne. Hvad laver du? Jeg laver overraskelsesmorgenmad til Kirsten og dig. Du, men jeg er jo vågne. Shut up. Lights out, friend. Kirsten sover endnu. Du? Ja. Skulle vi ikke sige, at så lavede vi to overraskelsesmorgenmad til Kirsten? Jo, så skal hun have noget at drikke. Ikke snaps. Ja, det smager godt. Ikke snaps. Ja. Hold lige koppen. Så, tager du skralden af? Ja, jeg splasker det lige ud. Pas lige på, fordi... Ej, Lotte. Se nu det, nu kom der alt det hvide med ned i. Det er noget pis. Kan vi sætte det på bakken? Ja, så skal hun også have noget at spise. Ja, det skal hun. Der er et franskbrød her. Ja, det skal vi save. Ja, du saver, jeg holder. Kig lige fingrene, mand. Lotte, pas på, jeg saver dig en finger. You haven't stopped me yet. Det bliver bare til sådan noget ret. Det kan vi give til fuglene, vi kan. Ja, men hun skal have noget at spise. Men der er jo ikke noget. Hey, har vi slet ikke noget? Nej. Hvad kan vi så komme på? Der er et æg. Skal vi lave blødkogt æg til hende? Men Kirsten siger, vi må ikke tænde for komfuret. Det må vi ikke. Hvad skal vi så gøre? Du, ja. Vi kunne gå ind og vække hende, og så kunne I sige, om hun godt lige ville tænde op på komfuret. Plingelingeling, så er det ikke nogen overraskelse, vel? Hold da kæft. Hvor er du dum? Det gør ikke noget. Hvad kommer I med? Det er overraskelse. Ja, det er en overraskelse. Til dig. Nej, hvor ser det dejligt ud. Hvad er det for noget? Æg og snaps. Til morgenmad? Ja. Du skal smage. Hvor er det herligt at få morgenmad på sengen. Ja. Tak skal I have. Jeg smager lige. Puh. Det er rigtig godt. Smager det godt? Det gør det faktisk. Jeg skal også smage. Ja. Ja, jeg skal også prøve. Smager det godt? Det smager godt. Skal du smage? Værsgo, Lotte. Og vi smasker hurtigt rundt og rundt. Og det er så sundt. Ja, og vi smasker rundt. Og smasker tykker rundt. Ja, smasker rundt. Og det er så sundt. Så skal jeg i dejlig bad. Ej, Lotte, skulle vi ikke hellere lege en god leg? Jo, Anna, hvis du går med, så er det sjovere. Jeg har lige været i bad. Anna. Jeg har lige været i bad. Anna. You're gonna die. Nej. See what happens when you don't listen. Se min skumbad her. Hvis vi tager den med ud i badekar og laver rigtig skumbad, vil du så ikke med? Jo, så skal det være rigtig meget. Ja, så går du med. Ja, og vi tager også sæbeanden med. Ja, og håndklæde. Sådan. Ej, hvor var det dejligt med et bad. Ja. Hvad laver I? Vi skal også i bad. Ja, jeg skal i skumbad. Ja, vi skal lave skumbad over det hele. Kirsten, rigtig meget. I skal ikke i bad i dag. Jeg vil ikke have jeres vandpjaskeri i dag, for vi skal have gjort rent. Jeg skal have gjort rent i hele huset. Altså, Kirsten. Ingen bad i dag.
Så lader vi bare en anden god leg. Kom, vi tager Jeg klodserne. vil hellere i skumbad. Så kunne vi tage Geo i bad. Ja, det kunne vi gøre. Her er hans badekar. Ja, så Det stod i den her lejlighed. Her stod den. Get me out of Ja, here! det er badeværelset her. Geo, han bliver så glad, når han kommer i bad. What are you Så doing? kan vi skal den der. Kommer jeg lige lidt skumbad ned i først. Nej, Lotte, der skal også noget vand. Hvor er du dum. Die, you bloodsucker! Jamen, Anna, det kommer mere skum, hvis vi kommer skumbad i først. Okay. Det siger Kirsten selv. Har I set støvsugeren? Det kan man vel. Nej, den står nok derude, hvor den plejer at stå. Så skal Ej, Geo hvor I roder. Det gør vi ikke, Kirsten. Jo, I Geo i gør. bad. You're gonna die! Ej, hvor er hun sur. Det er for det, hun skal gøre rent. Altid skal vi. Så skal der ryddes op og gøres rent hele tiden. Kom, vi tager altid præcis op i. Væk med det, ikke? No! I don't wanna die! Come with me, young lady. My God! What are you doing? Sit down! Sit down! I've never been in this kind of danger before. Help me! My eyes! I can't see! Nej, hvor ser det dejligt ud. Det er lige så sjovt, at Geo vil gerne i bad. Sådan er det. Så, ryd op og ryd op og ryd op. Og se, hvad der så står Kirstens taske lige midt i det hele. Ja, den roder. Du? Og hun siger, at vi skal rydde op. Skal vi tage og rydde op i Kirstens taske? Ja, det kunne vi godt. Der er den rigtig fin. Vi tager alt nu, og så gør vi den fint. Så bliver hun glad. Ja. Nej, var hun meget. Og den her, den skal jeg prøve. Skal det være blå på øjnene? Ja, så skal du gøre sådan her. Apa? Ja, der sidder lidt lige deroppe ved næsen. Jamen, det er noget pis. Au! For helvede, der er ude af træning! Ja, jeg skal bare have det lige op ovenover øjnene. Ja, til start til nu. Ja, ja. Det er rigtig pænt. Die, pig! Skal du også have læbestift på? Nej, tak. Anna. Nej, tak. Ja, så den her. Den lugter godt. Det er Kirstens. Det er Kirstens parfume. Ja. Kom, man skal gøre sådan her. I can't see! Yeah! Geo skal også lige have noget på. Jo, han skal. Kirsten, hun støvsuger ikke mere. Nu kommer hun. Jamen, han skal da have på, ellers bliver han da ked af det. Se nu det, Lotte. Get ready to meet your maker! No! Er I snart færdige, så jeg kan komme til at støvsuge? Ja, vi er færdige lige om et øjeblik. I've been shot! Would you be quiet?